Fint, godt. Godmorgen alle sammen. Jeg hedder Peder Jest, jeg er direktør, og på direktionens vegne byder jeg velkommen efter efterårsferien til OH Talks. Nu kører det igen, venner. Og husk, at det er både på streaming, og personalet kan også hente den senere, så de kan se den på anden led. Og I kan være med til at stille spørgsmål, og det kan I gøre blandt andet også på Twitter. Det er nemt, og det er hurtigt, og det er noget, der giver nogle signaler ud omkring i omverdenen. Vi har allerede de første erfaringer på, at andre kigger med. Og at medierne også er begyndt at kigge med og bruge os som adgang til at få nogle rigtig gode historier om sundhedsvæsenet. I dag er programmet jo et generisk koncept, som vi kalder det, vi har arbejdet med. Stuegang til konsultation. Og det er Peter Sørensen, der har været formand for den gruppe, der har arbejdet med de her ting. Og nu skal vi lige køre frem til det næste billede her. Ja, jeg får altid skæld ud for, at jeg ikke bruger de her slides rigtigt, når de nu er lavet. Men det er altså programmet i dag, og her ser vi, hvem der... Og vi har jo travlt, og I ved, vi holder tiderne, så vi skal være færdige præcis kvart i. Og det er også derfor, vi bruger Twitter til spørgsmål, for det er ikke altid, vi når alle spørgsmål. Og vi skal bruge mikrofoner til spørgsmålene af hensyn til dem, der er med på streaming, og dem, der skal høre det senere. Så det skal I også lige huske på. Men velkommen til Peter Sørensen, Anders Rørbæk Madsen fra afdeling F, Christina Jonsen Vita, dejligt efternavn, Jakob Wormstrup Holbæk og Camilla Lund Hansen. Ja, I andre har også dejlige efternavn, det er ikke det. I er alle sammen dejlige, og fordi det drejer sig om. Nu skal vi nemlig have en spændende morgen her og en wake up. Til allersidst vil jeg godt lige komme med et par bemærkninger om vores manglende influenza-vaccination her i huset, så vi kan få sendt det rundt os. Peter Sørensen, du leder os igennem det. Det gør jeg, ja. Jeg skal lige have skiftet. Skal den anden vej? Nej. Nummer 1. Er den på nu? Ja. Jamen, der var den. Godmorgen. Det er dejligt at se, der er så mange, der interesserer sig for stuegang. Jeg hedder Peter Sørensen, jeg er ledende overlæge på afdeling R, men i dag er jeg konceptlejer. Og konceptlejer, det betyder, at jeg er tovholder for et generisk koncept, tovholder for at få det udarbejdet, men også tovholder for at få det i timefase, i hvert fald start af indlæsning. Hvad er et generisk koncept? Det er en ensartet model, gældende for hele organisationen. Og den sikrer, at vi ikke behøver at tænke de samme tanker, alle sammen. Det, der har været vigtigt for os, det er, at der skal være plads til lokale tilretninger. Det har været et vigtigt omdrejningspunkt for os, at vi vil ikke ødelægge noget, der fungerer godt i den enkelte afdeling. Så vi trækker ikke et koncept ned over hovedet på den enkelte afdeling, og at afdelingen så til punkt og prikke skal opfylde det koncept. Det generiske stuegangskoncept er et af fem koncepter, der blev sat i gang, og det er udviklet på fire afdelinger. Udover min egen afdeling er, så er det neurologisk, gynækologi, obstetrik og ørenæsehalsafdelingen. Og den opgave, vi fik, det var at øge de fire P'er. Patientkvalitet, patientflow, patientsikkerhed og patientinddragelse. Og vi er blevet færdige med konceptet her i eftersommeren 2016, og det kom til at hedde fra stuegang til konsultation. Grunden til, at vi brugte konsultation, det er, at for os så afspejler det noget struktur. Og det er et begreb, vi ofte anvender i vores ambulatoriske spor. Og hele grundtanken i det her, det var, at vi ville prøve at overføre den struktur, vi har i ambulatoriet, til stuegangen. Det var noget med, hvornår starter stuegang, hvornår slutter den, tidsslots, tider til akutte patienter med mere. Egentlig så ville vi også for at signalere, at det var et paradigmeskift, erstatte eller udskifte hele stuegangsbegrebet, og så kalde det indlæggelseskonsultationer. Men det var dumt til at mislykkes. Det var ikke særlig mundret, og man sletter altså ikke bare lige et begreb, som har bestået i 200 år ved et koncept. Så vi holder fast i stuegang. Vi var ude og indsamle data. Før.
Vi er ude og spørge patienter og pårørende på de her afdelinger. Vi er ude og spørge sundhedspersonale for at finde ud af, hvad er det for nogle problemer, vi har på stuegang. Og det her, det er bare et lille udsnit af de svar, vi fik. Det var noget med, at de ikke, patienter og pårørende, de kendte ikke tidspunktet. De var ikke helt med på, hvad stuegangen i grunden var for noget. Det var i grunden bemærkelsesværdigt, at det var mange, der ikke vidste, hvad stuegangen var, når de kom ind. For de sundhedsprofessionelle, så er det noget med, at man venter på hinanden, og det er noget med, at man oplever forstyrrelser. Målet med det her koncept, det var for det første at sikre, at stuegangen var en prioriteret funktion, og for det andet at sikre struktur. Det var en prioriteret funktion, det lyder banalt, men det var det ikke. Det viste sig, at på nogle afdelinger så foregik stuegangen for eksempel mellem to operationer, og det kunne være på et vilkårligt tidspunkt på dagen. Nu ved vi, at det er en del af arbejdsskemaet på alle afdelinger. Med hensyn til at skabe struktur, så har vi arbejdet meget med den her model, hvor vi ser på en kerneydelse, vi har en forscene og en bagscene. Forscenen, det er der, hvor patienten er en del. Bagscenen er bag ved patienten, det er der, hvor de sundhedsprofessionelle agerer. Hvis nu ser jeg på kerneydelsen, så er det at lave en behandlingsplan, som skal opdateres dagligt. Og den behandlingsplan, den laves i et samarbejde mellem patient, pårørende og de sundhedsprofessionelle. En del af konceptet, det er, at behandlingsplanen, den skal gøres synlig for patienten. Det kan være et papir, der bliver udleveret. Det kan også være et notat, der bliver overført i mit forløb, eller hvad afdelingen nu finder er den bedste løsning. Det skal foregå i fortrolighed. På mange afdelinger så har vi jo flere sengstuer, så det betyder ikke nødvendigvis, at vi skal til at have flere stuer, men vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan giver vi den bedste fortrolighed inden for en given fysisk ramme. Det kan være at flytte med patienten ud, eller sige, at stuegangskonsultationerne foregår i et rum, der er specielt indrettet til det. Der skal være en forventningsafstemning. Patienterne skal vide, hvad stuegang er. Omvendt, så har vi også nogle krav til, eller nogle forventninger om, hvad patienten bidrager med ved stuegang. Hvis vi går videre til bagscenen her, så kan vi jo starte herop med overblik. Skal skabes et overblik, der tænker vi umiddelbart tavlemøder. Det kan være mødet ved citreatavlen, ved whiteboards, hvor patienterne er lined op, eller det almindelige stuegangspapir. Patienterne, de skal prioriteres, dem med det største behov skal gå stuegang på først. Det kan også være, at det er patienter, der ikke skal gå stuegang på i det hele taget den dag. Prøv at tilstræbe kontinuitet i det personale, der møder patienten. Vi skal sikre rum til, at man kan være forberedt til stuegang. Så noget med fastsættelse af tid og varighed. Præcis angivelse af, hvornår den starter, hvornår den slutter. Vores anbefaling er, at stuegangen den skal være slut 2 timer før et vagtskifte. Altså 2 timer før, man går over til aftenvagten. Fordi hvis stuegangen den trækker ud, så kan man jo ikke nå at få patienten hjem samme dag. Man kan ikke nå at få snakket med hjemmeplejen. De kan ikke nå at tage patienten. Vi kan heller ikke nå at få lavet de undersøgelser, vi gerne vil have på dagen. Og så skal patienten også vide, hvornår de med stor sandsynlighed får gået i stuegang. I nogle afdelinger så arbejder vi med slots. Sådan korte tidsintervaller, hvor vi prøver at sætte patienterne ind, så de ved, at inden for måske en halv time eller lignende, så bliver der gået i stuegang. Men det lader vi være op til den enkelte afdeling også at definere, hvad er rimeligt at vente på. Personligt så kunne jeg ikke acceptere at vente mere end 2 timer på en stuegang. Det ville være absolut det maksimale. Vi skal sikre, at prøvesvar er godkendt. Hvordan er rollefordelingen mellem det personale, der er involveret i stuegangen? Hvordan sikrer vi supervision og uddannelse? Kompetencemats, at den rigtige læge går med den rigtige sygeplejerske. Ny læge, ny sygeplejerske, det plejer ikke at være et godt match. Og disciplinering sikrer, at de aftaler, vi nu får lavet, også bliver overholdt. Så det krav, vi har, det er, at man skal forholde sig til de her punkter her. Men man kan være med til at præge dem, fordi der er forskellige løsninger på de forskellige afdelinger til de enkelte punkter. Nogle afdelinger, de er nået rigtig langt i forvejen på alt det her, men vi har ikke mødt en eneste afdeling endnu, som ikke har nogle punkter her, som de kan arbejde videre med. Succeskriteriet for det her generiske koncept, det er, at der er en opdateret behandlingsplan udarbejdet i fællesskab med patienter og pårørende. At patienten og pårørende er tilfredse med afviklingen,
leve op til forventningen, oplever fortrolighed, professionalisme, fastsat i tid og varighed. Personalet er tilfreds med afviklingen. Den er velstruktureret, de er klædt på til opgaven, og det er afsluttet 2 timer inden vagtskifte, og at alle undersøgelsessvar er godkendte. Hvis på de afdelinger, der var med til at udvikle det her koncept, startede indfasningen i eftersommeren 2016. Vi prøvede den af i efteråret 2016 på yderligere 3 afdelinger. Og så her fra januar 2017, så har vi resten af huset med. Og tror, alle afdelinger de er i fuld gang, lidt på forskellige niveauer med det her koncept. Så det er afdeling F. Jeg hedder Anders Rødbæk Madsen, jeg er overlæg på Ørnes Hals kirurgisk afdeling. Nu kommer Christina Jonsen, vores afdelingssygeplejerske, og jeg med en konkret gennemgang af, hvordan vi har fået det til at passe til netop vores afdeling. Vi har sådan en gammeldags billede af en helt klassisk stuegang, hvor overlægen og afdelingssygeplejersken sammen med kortesen går ned igennem afdelingen. Så helt så gammeldags er vi ikke på afdeling F, men vi er dog stadigvæk centreret om sådan en dagseddel, hvor vi sådan efter konferencen og vagtholdet har om morgenen har gennemgået de indlagte, så går vi simpelthen systematisk ned igennem vores patienter, hvornår de er indlagt, hvad det hedder, deres CPR-nummer, der så er blokeret her dog, og så hvilke indgreb eller hvilken grundlidelse de har. Og så er det typisk Christina, der sidder nede for bordenden og hjælper med at sørge for, at når patienterne er diskuteret igennem, når der er lagt en plan, og der er også uddannelsesmæssigt, som alle har lært det, de kan af det, at så får de tildelt en læge, eller en storgangskunde læge, eller i hvert fald en ansvarlig læge. Den helt konkrete måde, vi har gjort, Christina og jeg her, det er, at vi i forbindelse med storgangskonceptet har tilføjet en blok nederst på den seddel, hvor vi så faktisk har alle vores stuegangskoncept funktioner her. Det vil sige, at vores reservelæge på operationsgangen bliver så ansvarlig for mellem 9 og 11 at tilse de nyindlagte patienter, de patienter, der muligvis skal opereres, typisk de fastende patienter, så de tidligst muligt bliver vurderet, og der bliver taget stilling til, om de skal opereres. Tilsvarende så vores reservelæge i ambulatoriet, der er en af dem, som har en slot, altså en slags fast antaget tid, altså som Peter siger, man til ambulatoriefunktion, hvor man mellem 8.45 og 9.10 skal op på afdelingen og tilse denne her patient. Vores bagvagt i vores rekutrum har ligeledes en slot, og så har vi derudover det koncept, og jeg kan se, man for eksempel opererer jeg altid typisk om mandagen, og så tirsdag morgen, der har jeg sat tid af mellem 8.45 og 9.25, så hvis jeg har opereret en mandag, 4 paratyredære patienter, så kan jeg fra morgenstunden møde frisk op og informere de patienter og tage stilling til, om de skal udskrives til at se deres blodprøver, som også er kommet tidligere i forbindelse med stuegangskonceptet. Og det giver en rigtig god kontinuitet for patienten, at de får set den opererende læge og bliver sendt hjem dagen efter, og det giver også en stor arbejdstilfredsstillelse for lægen typisk. Det har været lidt en udfordring, fordi vi har jo i en række speciallæger og overlæger i afdelingen, så vi har sådan en uge et ugeskema ligesom med en arbejdsfordeling, og det er i udgave 84. Og svaren til det, så er det jo et kompromis igennem ganske lang tid, så implementerer det, at alle overlæger optimalt har ambulatorfunktion, eller i hvert fald en funktion, der tillader, at man har sat tid af til stuegangen morgen efter operation. Det er en gradvis del, men det har vi for alle de gange, det er muligt, og det har vi i hvert fald 5-6 gange om ugen. Startede med, at de patienter, vi indlagt, er palliative, eller det, vi kalder langtlæggere, de blev ikke rigtig fanget af det her koncept. De gled lidt igennem, og så hang de tit på den unge læge, og det var ikke nogen succes, sådan på den lange bane i hvert fald. Så nu har vi fået lavet, så vi har det, vi kalder en speciallægestuegang, 1 til 2 gange om ugen, hvor det er en af vores speciallæger, der har en kontordag, og inden de kan gå på kontor, så skal de komme op på afdelingen, og gå stuegangen på de her langtlæggerpatienter, og de skal afvælge patienter på ITA eller intensiv og få det gjort færdigt. Og det startede her 1. oktober, men indtil videre fungerer det rigtig godt. Man kan sige, at vores afdeling er jo en kirurgisk afdeling, hvor vi har en gennemsnit liggetid på 1,8 nu, 1,4, da vi startede projektet om. Vi har åbnet en dagklinik i mellemtiden, så vores gennemsnitlig indlæggelsestid er 1,8 lige nu. Så rigtig mange af vores patienter er altså elektive patienter eller patienter under udredning i vores cancerpakker.
også akutte patienter, men vi har også en række tungere patienter, der måske starter deres indlæggelsesforløb med svære infektioner på ITA, eller terminal cancerpatienter, eller svært inficerede patienter, der ligger længere. Og den gruppe af patienter adskiller sig meget fra vores basispatienter, hvor vi ligesom tilstræber, at de er tilset af operatøren og sendt hjem i stuegangskonceptet dagen efter, hvor vi så med den her speciallægefunktion, som står ude til højre, så vidt muligt sørger for, at der på de længere liggende patienter, hvor der er større behov for en plan, bliver lagt en plan ved en af vores speciallæger. Da vi implementerer det, så møder man altid sådan en række, en del modstand og bekymring. Vores akutrum starter senere, fordi de er jo ligesom op på afdelingen og går stuegang. Der var nogle sygeplejersker nede i ambulatoriet, som stod og ventede på, hvor var lægen nu henne, fordi han var jo op på stuegang. Generelt er der også en afdeling, der har kørt i mange år, sådan en vis modstand mod forandring generelt. Det koster jo også, bemærke afdelingsledelsen, nogle ambulatorietider, for hvis man går op og går stuegang, så koster det typisk en patient tid nede i ambulatoriet. Er det virkelig noget, vi skal prioritere, bliver der spurgt. Christina og jeg, vi kører sådan en quiz om morgenen og har undervist ganske mange gange i det lægerne og sygeplejerskerne omkring det her. Og så har Christina spillet en kæmpe rolle med at sidde det der med at fordele om morgenen og minde lægerne om, hov, Peter eller Anders, du har faktisk en tid, så derfor er det naturligt, at du ser den her patient, for det er ikke altid, man der 2:08 er lige opmærksom på, hvor mange slots man har i sit ambulatorium. Men det er folk blevet meget bedre til. Man skal nemlig vide, at der er tid, så bider man også mere på, når der skal tilses en patient. Der er jo nogle ulemper, ikke også, at vores kontaktperson udfordrer os nogle gange, for hvis der er ham, der har et slot, og en anden, der kender patienten, hvem ser så patienten? Så har vi også haft problem med, at vi har et undersøgelsesrum op på afdelingen. Der er jo selvfølgelig stort run på, så vi har fået ekstra apparatur derop, så vi kan gå flere stuegange på en gang. Det er også ulempe, at sygeplejersken kan ikke altid nå med til stuegangene, men så prioriterer man som sygeplejerske, hvor det er vigtigt at gå med, fordi mange af vores patienter har jo en behandlingsplan i og med, at det er en planlagt operation. Det giver lidt færre ambulatorietider, og nogle gange så står alle lægerne 8:15 om morgenen, når vi går stuegang samtidig. Og hvis vi kun har et undersøgelsesrum, vi skal kigge folk i halsen eller undersøge dem på forskellige vis, så kan der godt være lidt myldretid der. Der giver også rigtig mange fordele. Vi har fået meget bedre flow. Vi har fået fokus på stuegang. Vi har fået en tidligere stuegang. Vi har også fået tidligere ordinationer. Vores sekretær kan nå at skrive notaterne, sådan så vi også kan effektuere de ordinationer, der er lavet, inden aftenvagten kommer. Der er mindre ventetid og faste rammer, både for patienten, men også for personalet. Ja, så giver det meget færre afbrydelser. Hvis jeg for eksempel har en operationsdag, og telefonen hele tiden ringer, mens jeg står og opererer, eller jeg sidder i mit ambulatorium, og hele tiden bliver ringet op af en sygeplejerske, fordi der 12:00 stadigvæk ikke kan gå i stuegang, så giver det ventetid for sygeplejersken, det giver en masse afbrydelser for mig i det ambulatorium, eller det bliver afbrudt midt under en operation. Så det minimerer faktisk afbrydelser, og dermed også stress for både for læger og sygeplejersker, men jo også sparer patienten for meget ventetid, at det er helt fastsat, hvornår man rent faktisk kommer på stuegang. Ja, og så er det, vi har fået en speciallæge sat på til de dårligste patienter, det giver os rigtig god mening. Det giver en bedre plan for de af vores patienter, der ligger over vores snit på 1,8. Ja. Yep. Ja, vi lavede en stikprøvekontrol her inden efterårsferien, og jeg lavede en kontrol her efter efterårsferien, og 86% af vores stuegang var færdig inden 11:00, og det er vi faktisk rigtig godt tilfreds med. Så det er altså et eksempel på, hvordan vi har tilpasset til en kirurgisk afdeling med mange meget korte indlæggelser og få mere komplicerede og længerevarende indlæggelser. Så jeg tror, det er vigtigt, at man forstår, at det er nogle idéer, man må tilpasse til de rutiner, de arbejdsgange og de patienter, man har i de enkelte afdelinger. Så giver vi stafetten videre til N. Ja, godmorgen. Er den på? Ja, I kan høre mig også. Jeg hedder Jakob Holbæk og er afdelingslæge over på neurologisk afdeling og står for N2, og Camilla, hun er afdelingssygeplejerske. Jeg ved ikke, om du vil sige noget mere om dig selv, Camilla? Nej, det tænker jeg ikke, der er nogen grund til. Så nu hørte vi Anders fortælle fint om, hvordan det kan foregå på en kirurgisk afdeling, det her. Det har jo altid været forskelligt, hvordan det foregik på kirurgiske og medicinske afdelinger. Medicinske afdelinger som neurologiske afdeling, der er vi jo klassisk, på de fleste afdelinger i hvert fald, så vidt jeg ved, til stede hele dagen, dem der går stuegang.
Ikke noget med at gå frem og tilbage til forskellige ting. Vi fortæller lidt om, hvordan vi oplevede stuegangen forud for det her koncept, det kom til. Og så hvordan det så har udviklet sig, de fordele og ulemper, vi ser ved det. Og før vi gik ind i det her koncept, der havde vi en hel masse forskellige speciallæger, som var tilknyttet. Eksempelvis N2 var vi oppe på at have på et tidspunkt 12-13 læger, som sådan lidt skiftevis gik stuegang derop. Der var ikke rigtig ensartethed i, hvordan vi udførte stuegangen, hvordan vi gerne ville have tingene skulle være. Sygeplejen var teamopdelt, så der var nogle enkelte sygeplejersker. Jeg ved ikke, vil du sige mere om det? Men vi har været, i mange år har vi været organiseret ud fra gruppeplejeprincippet, og det var vi også forud for, at konceptet trådte i kraft på N2. Og det, der, i og med, at man havde den der teamopdeling, så havde man heller ikke på samme måde den her tværfaglige sparring med både fysio- og ergoterapi og vores sygeplejersker. Man prøvede tit sådan at skulle fange patienterne ind imellem. De skulle alt muligt andet, så de var aldrig rigtig til stede, når man kom derind. Så kom man ind på stuen, så var de lige gået til fysio- og ergoterapi. De var lige gået til scanning eller et eller andet. Så det var situationen før. Nu er vi jo så gået over til det her med, at vi har 5 til 6 meget dedikerede speciallæger, som holder øje med den her ene afdeling. Vi har ikke så mange pladser. Vi ligger lige nu på 15. 16. 16 pladser, hvor vi kan bruge et par ekstra senge, hvis det er, vi har brug for det. Så det er ikke sådan en voldsomt stor afdeling, N2 har, som jeg snakker om nu. Men vi har de her 5-6 speciallæger, som er meget dedikerede. Man har gået ud og spurgt, hvem kunne tænke sig at gå stuegang? Hvem har egentlig et ønske om den her opgave? Og der er man så ind på de her 5-6 stykker. Og det gør også, at den pågældende læge har et ønske om også at gå ind i den funktion, hvor der ligger en hel masse supervision af yngre læger. Og det kommer jeg lidt tilbage til. Vi har nu 2 tværfaglige konferencer, hvor alle skal være til stede. Det ligger klokken 8.30, når vi kommer op på afdelingen, ligger den første. Og så ligger der en igen klokken 12. Og de ligger fast, og alle skal komme. Det styres af den specialansvarlige læge, som uddelegerer arbejdet til de andre. Og vi har så tavlen, som man kan lige ane her, den kommer lidt mere med på næste slide. Men der har vi alle patienterne skrevet op, og så skriver man på den specialansvarlige læge, skriver på, hvem der skal have de forskellige patienter, så man får den matchet med kompetencerne. Så man får matchet også med den pågældende sygeplejerske, der kunne være god for den yngre læge med. Inden at lægerne forlader rummet, skal der skrives timeslots på til alle patienter. Og det kan godt ske, at man vurderer, at der er kommet en vanskelig patient, som skal have lidt mere tid, som vi måske skal ind og kigge alle sammen, som superviseret stuegang, lidt old fashion. Så må man bruge den tid, der er til det. Så sætter man en time af måske til en patient. Så vi har altså mere sådan nogle variable tider. Vi har også nogle patienter, der kunne være ganske lette. En, der er indlagt til en plasmaferesebehandling. Der skal ikke ske så meget mere nu her den dag. De behøver måske kun 10 minutter. Men det afgøres på den her tavlestuegang om morgenen. Så der prioriterer vi altså patienterne. Og når man prioriterer patienterne, så kan man jo lige så godt med det samme sætte de her timeslots på. Fordi man har alligevel prioriteret. Så man ved jo godt, cirka som læge, hvor lang tid kommer det her til at tage. Så er der nogle gange, man bliver overrasket, så glider tidsplanen lidt. Men det betyder jo, at patienten får at vide om morgenen, hvornår kan jeg forvente at få stuegang. Hvis der står 10.30, så går sygeplejersken ned og siger, omkring kl. 10.30, og dine pårørende er i øvrigt meget velkomne til at komme og være med. Det kan man også aftale dagen før, hvis det er. Pårørende meget gerne vil være med, eller det er vanskeligt for patienten at forstå, hvad der skal ske. Det her, det er noget af det, der er den store fordel i det. Nu kan I se, nu kom hele tavlen med, så man kan se den. Man kan ikke rigtig tyde det, men der er flere punkter på tavlen.
Men det, der er den store fordel, som vi har oplevet som læger, og vi synes er rigtig godt, det er, at supervisionsdelen er kommet rigtig, rigtig meget op. Den eneste opgave, speciallægen har i princippet, det er at supervisere de yngre kollegaer. Så det er egentlig tanken, at den superviserende læge ikke skal have nogen patienter. Det ender tit med, at vi alligevel har en eller to patienter, som vi tager selv for at aflaste lidt på de unge. Men egentlig så er det mere meningen, at vi skal gå med ind og supervisere. Vi skal supervisere, vi skal være til stede hele tiden, og vi skal have styr på alle patienterne og deres forløb. Fordi at det, hvis vi har det, så skaber det rigtig godt flow. Vi kan også se, at de pårørende og patienten bliver rigtig glade for den information, der gives. Vi har været inde og arbejdet lidt med behandlingsplaner, det er vi ikke nået i hus med endnu. Men de gange, hvor vi har arbejdet med det og printet behandlingsplanerne til patienterne, har de været vældig tilfredse med det. Så er der en ny plejestruktur. Og den må du hellere sige noget om, Camilla. Jamen, det kan jeg sagtens. Forud for det generiske stuegangskoncept, der ændrede vi plejestrukturen i N2, så vi gik over på tildelt patientpleje. Så vi har mange flere sygeplejersker i spil nu til stuegangen. Det gør også, at sygeplejerskerne faktisk er klædt meget bedre på. Og der har vi bevæget os ud på den her bagscene, som Peter fortalte om, i forhold til forberedelsen til stuegang. Det vi oplever nu, det er, at sygeplejerskerne, de er ekstremt godt klædt på til stuegang. De ved rigtig meget om patienterne, og de ved rigtig meget om forløbene. Det, der er karakteriseret for vores patienter i neurologisk afdeling, det er, at de ofte har meget lange forløb. Gennemsnitsindlæggelsestiden er 4,6, tror jeg. Så vi har jo nogen, der ligger der rigtig lang tid. Og det er nogle komplicerede udredninger, der bliver lavet, så sådan lige, altså, de har nogle gode overblik over forløbene nu. Så det har givet rigtig meget, at vi fik flere sygeplejersker i spil til stuegangen også. Ja, og så har vi udviklet det, der hedder straks epikrise. Det vil sige, at epikrisen skal forelægge med det samme, når patienten går hjem, og så bliver den så godkendt senere af speciallægen. Den kommer som notifikation, og så skal den godkendes ind i. Det fungerer rigtig, rigtig godt, så vi opfylder de her krav, der ligger til epikrisehåndtering. Jeg har lige en. Vi mangler også i forhold til plejestrukturen. Det er jo, at noget af det, der karakteriserer de neurologiske patienter, er jo også behovet for tværfaglighed. Vi arbejder rigtig meget tværfagligt i afdelingen, så vores terapeuter er jo også med til stuegangen. Og det er også noget af det, som det har givet os, altså hele den her drøftelse i forhold til, hvad er planerne egentlig for de pågældende patienter, sådan at vi hele tiden har terapeutgruppen med ind over os, så vi arbejder. Vi har haft stor fokus på begrebet relationel koordinering i forhold til, at vi egentlig får sat et fælles mål, og så arbejder vi fremad mod det, hvor vi før oplevede, at lægerne lavede deres arbejde, og når de ligesom var færdige, så kunne vi andre komme til fadet, og så skulle vi til at planlægge udskrivelser, og hvad har vi. Men det kan vi egentlig gøre sideløbende nu, og så, fordi vi får talt om, hvad er planerne. Og også får informeret patienterne bedre om, hvad er planerne, og hvornår er det, vi påtænker, du skal hjem. Ja. Vores største problem, det ligger stadigvæk inden for det her med fortrolighed. Men det er lidt rammerne, der skaber problemerne, fordi mange af vores patienter er immobile. Og det med at flytte tre patienter i senge ud på gangen for at holde stuegang med den sidste, det kniber lidt. Vi har heller ikke nogen som sådan samtalerum. Det er der desværre ikke plads til. Men det prøver vi jo så vidt muligt, og i hvert fald pårørende bliver sendt ud fra stuerne osv. Status på det er, at vi er rigtig, rigtig, rigtig glade for det her koncept. Det gør, at vi bliver hurtigere og færdigere. Vi har ikke noget, ingen eller meget, meget få uafsluttede opgaver. Vi kan ikke være færdige på neurologisk afdeling til kl. 12 eller 1 med stuegangen. Det kan ikke lade sig gøre. Vi venter, vi mangler at få scanningssvar og så videre. Der er alt for mange ting, der mangler. Men samlet set er vi meget godt tilfredse. Det har gjort stuegangen til sådan et sted, hvor de her yngre læger, de ynder at komme hen. Når vi har studerende i afdelingen, så vælter de op på stuegang, fordi det er derop tingene sker, det er derop man kan få supervision, det er derop man kan få lov at lave noget, mens man bliver superviseret. Vi har fået bedre patientflow, meget, meget bedre information til patient og pårørende, og den her med, at pårørende altid kan være med til stuegangen,
i utrolig godt samarbejde, både med de pårørende, men også med patienten. Så det næste, vi skal, det er at få endnu mere ensretning på, hvordan vi styrer stuegangen. Og det er mig, der skal sørge for det ved at få hanket op i de andre speciallæger. Og så har vi den her forankring af timeslots. Det har vi egentlig fået gjort ret godt, så godt som vi nok kan. Så det bliver mere det her med at køre behandlingsplanerne ind. Og de kommer her i november måned. Kører det fast ind. Og så skal vi have yderligere inddragelse af patienter pårørende, hvis vi kan. Det er så tæt på, som det kan komme. Og være... Ja. Ja, det var så lidt overordnet omkring det kinesiske koncept, og så to eksempler på, hvordan man arbejder med det ude på nogle kliniske afdelinger. Men som I også kan fornemme, så er det jo ikke bare noget, man bare lige gør en gang det her. Det er jo en fortløbende proces, som hele tiden skal tilpasses. Spørgsmål fra salen. Og ja. Tusind tak. Det var rigtig spændende at høre om og alle de forbedringer, I har lavet. Jeg er lidt nysgerrig på, fordi jeg hørte, jeg ikke taler om patientsikkerhed. Og har I ikke, jeg tænker bare med alle de forbedringer, I nævner her på flere afdelingerne, der må der også have været nogle observationer, hvor I kan se, at der er nogle forbedringer i patientsikkerheden. Skal jeg svare? Altså patientsikkerheden er jo en del af mange af de punkter, patientsikkerhed opstår eller bliver forbedret, når vi skaber struktur. En af pindene, det var prøvesvar. En anden pind, det var noget omkring kontinuitet. Så vi tænker jo, at strukturen i sig selv er med til at forbedre sikkerheden. Ja. Jeg er uddannelseschef, og jeg tænker jo, at det lyder rigtig godt, det I har gang i på neurologisk afdeling, og jeg vil egentlig også høre, hvordan har I tænkt det ind i kirurgisk afdelingsregime at sikre uddannelsen af de yngre læger i forbindelse med studier? Altså, vi har jo den her gennemgang om morgenen, hvor vi så bliver lagt planer, så gør det jo også, at der er nogle yngre læger, der ligesom er sendt afsted på en dedikeret stuegang. Derudover så gør vi det, at der er jo morgener, hvor der ikke er akutte, og hvor der ikke er nogen, der faster, og så har de yngre læger så noget tid, der er sat af, inden deres ambulatorium starter, og der går de typisk med op og går stuegang, ligesom man også benytter speciallægefunktionen, når vi har en speciallæge, altså opfordres både studenter og uddannelsessøgende yngre læger til at gå med der. Så det synes jeg også, vi er opmærksom på. Og netop også, fordi afdelingsledelsen jo selvfølgelig også siger, jamen så er der slots, der ikke bliver brugt, og så bliver de selvfølgelig straks hapset til uddannelse. Nu kører tweetsene ikke helt så hurtigt, kan jeg se, som vi kommer med dem efterhånden. Så nu stiller jeg lige spørgsmål. Har I lavet nogen undersøgelser over, hvad patienterne siger til det her? Vi lavede jo undersøgelser, inden vi gik i gang i hvert fald. Og det næste projekt, vi skal i gang med, det er en opfølgning. Vi har haft sådan en happy or not standard, som I kender fra Elgiganten og sådan noget stående, hvor man kunne slå på, man synes, man har ventet længe på sin stuegang. Og det er noget af det, vi skal i gang med her i efteråret, at have den frem igen for at prøve at se. Det er jo først og fremmest for patienterne, vi gør det her også med konsultationslokalerne og fortrolighed og så videre. Og så er der lige noget andet, jeg stussede over med jeres store tavler, I står og skriver på og så videre. Det ved jeg også godt, vi gør med vores koncept omkring den syddanske forbedringsmodel og så videre. Men jeg har alligevel jo erfaret på afdeling D omkring kejsersnit og akut tiltag, øjenafdelingens brug af teknologi, og det I også er i gang med, skal I gang med på afdeling F af teknologi. Kunne I ikke bruge moderne mobilteknologi til at informere hinanden om, hvem gør hvad, hvor har man sine slots og så videre i stedet for? Var det ikke smartere at bruge det på en smartphone-kommunikation mellem hinanden? Jo, altså Cosmic House er en afdelingsoversigt, men den er ikke ligesom brugbar. Der er ikke mulighed for at komme og tildele den. Den har vi ikke ligesom kunne gøre bedre end det, vores dagscelle på Rena 4. Men det er jo klart, hvis man havde mulighed for at have en funktionalitet i EPJ'en eller på en app, så ville det være oplagt. Men det er jo også noget, man så også skulle prøve at udvikle bredt. Men det får I mulighed for på F nu, hvor I skal i gang med styring af ressourcer og aktiviteter ved hjælp af en app.
Ja, det lyder godt. For lige at følge op på det med patienttilfredsheden, som er det centrale for os alle sammen, så jeg har deltaget også i sådan nogle kvalitative interviews med patienter, og hvis man, omkring vores tyrodea-kirurgi-patienter, hvordan de oplevede forløbene, og hvis man skal koge det helt ned til to ting, så var det egentlig, at de ville gerne have lov til at se den læge, der havde opereret dem efterfølgende, hvilket jo er et rimeligt ønske, og så ville de jo meget nødig aflyses. Og man kan sige, at vores koncept her, hvor vi tilstræber, at det er den opererende kirurg, der dagen efter går stuegang på sin patient og ser dem, som jeg for eksempel gør det tirsdag morgen, det giver meget stor patienttilfredshed, og det er også det, som de her kvalitative interviews afspejler. Så det giver både arbejdsglæde og først og fremmest kvalitet i behandlingen og patienttilfredshed. Jeg hedder Liselotte Andersen, jeg er overfra, du er en DR-overlæge, og vi har forsøgt at implementere det her generiske stuegang, og det er jo også lykkedes nogenlunde, vi har været med fra starten. Jeg er obstetriker sammen med Charlotte, og vi har haft ansvaret for at forsøge at få det indført. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre sådan rent praktisk, hvordan I startede op med at få alle med. Vi har nogle gode forhold, vi har fået nogle lokaler til at gå stuegang i, eller og have konsultationerne, så det fungerer rigtig godt. Men vi er også en akutafdeling, især i obstetrikken, hvor vi bliver kaldt hele tiden. Vi forsøger at undgå at have telefoner på, men så er der sygdom, og så er der det ene og det andet. Hvordan startede I op? Var I rent praktisk bare til stede hver dag i starten, jer, som implementerede det? Altså, det kræver i hvert fald rigtig meget forarbejde, og det kræver Anders her, når vi er til konference. Det vil sige, at de dage, hvor vi begge to er der, så kører det bedst. Og når det så har været sommerferie, så skal vi lige op på hesten igen. Men i talesæt, det at være der og punke folk til det, så det går. Men det er hårdt arbejde. Og så jeg har gået rundt hos alle kollegerne og finde ud af, hvordan kunne vi bedst muligt i din ugeplan, i dit ugenlige arbejde, tilstræbe, at du selv sætter patienter ved sin stuegangs, til i stuegangen næste morgen. Og ligesom også forsøgt at få en positiv tankegang omkring det, at det her det er nyt, men det er også godt, og det faktisk også giver dig noget kontinuitet i forhold til din patientbehandling, og giver dig tid til at tilse dine patienter, i stedet for at du bliver ringet op 15:30, når du står og opererer af en frustreret sygeplejerske, der sidder med en ventende patient. Og jeg vil også sige, rent praktisk, så læser jeg op på patienterne om morgenen, inden jeg går til konference, så lærerne også får noget materiale dernede, og siger, at der er noget hjemme, og blodprøve, der er noget med, så man også nogle gange ikke får lavet det der match med den yngste læge til den dårligste patient. Men ja. Vi anbefaler jo, altså udover at det skal være maksimal ledelsesopbakning til det her, så anbefaler vi jo, at dem, der kører det praktisk i afdelingen, det er en afdelingssygeplejerske, og det er en speciallæge, fordi der skal altså være nogle stjerner på skuldrene også for at få det her udmøntet i praksis. Ja, tak. Der kunne være masser af spørgsmål, og der er jo også mange andre afdelinger med. Og får vi en opsamling fra andre afdelinger, eller hvordan gør vi det? Jo, men vi har jo to mødefora, hvor vi samler alle de kirurgiske afdelinger i det ene, og alle de medicinske afdelinger i den anden. Vi har lidt forskellige problematikker, og det er i det store forum der, hvor alle afdelingsledelser deltager, at vi har den erfaringsudveksling. Og så har vi en masse erfaringsudveksling, også nede på dem, som har med det praktiske arbejde at gøre. Skal vi ikke klappe af dem her, der har præsteret noget? Og tak for det. Og tak, fordi I kom og præsenterede det. Vi har en opgave alle sammen. Og inden I er på vej ud af døren, venner, så er vi jo i gang med en influenza-kampagne her. Og desværre må jeg sige, at indtil nu er det kun ca. 15-16% af vores personale, der har lavet sig vaccinere. Og vi synes, det er en rigtig god idé, som Ingeborg faktisk kom med til os, at vi skulle prøve at lave nogle klinikker, der skulle vaccinere folk, i stedet for at gøre det ude på afdelingerne, for at se, om vi kunne højne det. Og det er jo for patienternes skyld. Og jeg må sige, vi har også hørt fra NHS, altså det engelske system, at de forventer, at det er en skrappere influenza, der er på vej. Den er allerede i Australien. Og vi har altså brug for, at vores patienter overlever. Og der er altså 2.000 danskere, der dør. Svage danskere, der dør om året, ofte i forbindelse med indlæggelser af influenza. Det er jo rigtig mange. Så vi har altså brug for, at vores personale virkelig er gennemvaccineret på rigtig mange områder. Så jeg vil egentlig opfordre jer til to ting. At I går hjem og reklamerer for det i afdelingerne. Vi har forlænget det i næste uge her på stedet.
Og det er også sådan, at når vi nærmer os influenza-perioderne, de rigtig kommer, så møder vi altså op igen, for vi har vaccinen til i hvert fald mindst halvdelen af personalet her på hospitalet. Det er den ene ting. Den anden ting, jeg vil anbefale, så gå da hjem og sige det til jeres forældre og bedsteforældre, fordi de skal også lade sig vaccinere. Og det er også en faldende tendens, at de ikke lader sig vaccinere i Danmark, dem der ender med at blive patienter. Så vi skal altså have gjort noget ved det her. Og vi har set andre steder, altså vi arbejder med en syddansk forbedringsmodel. De hospitaler, vi sammenligner os med i USA, der er det 92% af personalet, der sørger for at blive vaccineret. Og det er altså noget, der gavner patienterne. Vi gør det ikke, fordi vi synes, at I skal være vaccineret. Vi gør det altså, for vi foreslår det for patienternes skyld. Så prøv lige at give det en ekstra tand. Tak.